Det der jo er rigtig interessant, det er jo at finde ud af, hvor kommer det hele fra, og hvor er det på vej hen. Og finde tingenes indre nødvendighed, så de kan folde sig ud på deres egen måde. Det kan man også opleve i design, grafisk identitet, profilering, og specielt omkring arbejdet med at lave logoer til firmaer og designrådgivning, handler jo meget om at komme ind til kilden og finde ind i essensen af tingene, for derfra at de kan folde sig ud. Inde i essensen af tingene, der arbejder vi sådan set med det vi kalder det ordløse. Den der meget, meget lille, nødvendige inspiration, som fylder så uendelig meget, og som kan få store organisationer til at rette til højre eller rette til venstre, eller bare at blive rettet ud. Det er nogle af de ting, jeg gerne vil fortælle jer om på konferencens breakout session med design på kanten. Vi skal altså tilbage til kilden. Vi skal tilbage til det oprindelige. Vi skal skrive nogle nye dovne koncepter. Vi skal i det hele taget se på, hvordan vi kan skrive verdenshistorien om nu. Fordi om 50 år, så er der nogen, og måske også selv, der vil kigge tilbage til og sige, hvorfor gjorde de det? Det ved vi nu.